Nej, wienerbrød. Nej, der findes også en med Indiana Jones. Wienerbrødet. Du får aldrig mit wienerbrød. Slut det, chef, så kast det hit nu. Det er med chokolade. Din favorit. Slip Margarete og Karate Kid. Slip dem. Gå. Med stik for helvede. Stik for helvede. Kast det hit nu. Ved du hvad? Jeg har inget wienerbrød. Bare en mandelkubbe. En mandelkubbe? Mandelkubbe, fy fan, hvor æklet. Hvor fan er æklet? Giv mig væsken. Det er vinebrød for helvede. Jeg kan dufte vinebrød for helvede. Jeg jøger. Og han har bare fået det overvejet noget bruncreme, mand. Prøv lige, han er bare helt bleg her, så han var helt brun her. Vi. Nå. Brød. Ja, det hugger i moderkakken. Wienerbrød! Fuck, det er dumt, mand. Gladiator wienerbrød. Jeg er Maximus Hypothalamus Hummus, leder af den norra armén, generale ved Felix-legionen, ven til Jason Fahrenheit Celsius. Pappa til 28 ban, alle med ulike mamme. Du skal ge folket wienerbrød. Wienerbrød! Wienerbrød til alle? Wienerbrød! Brød! Wienerbrød! Luke, jeg har stået alle wienerbrød. Nej. Hvem fanden er du egentlig? Hvem fanden er du egentlig? Jeg er din bagger. Nej! Til Sandens kan vi få galaksen og ægte mandelkube. Wienerbrød! Helvede. Wienerbrød! Hold kæft, mand. Classic one. Spicy meme. Wienerbrød!